Goddag, goddag. Jeg er rasende, så er det sagt. Jeg har lige været inde i Erhvervs- og Vækstministeriet og afleveret en klage med 3.981 underskrifter. Jeg er rasende. Ja, jeg må hellere forklare. Igennem 41 år har jeg arbejdet som fuldmægtig i Naturklagenævnet her i København. Nu er vi forflyttet til Lemvig. Ja. Der er venner deroppe, kan jeg høre. Lemvig. Helt derovre i Vestjylland, hvor GPS'en bare giver fortabt og siger, vend dog om, menneske. Før sad vi glade på Slotsholmen med udsigt til Thorvaldsens museum. Nu bor vi i en nedlagt benmelsfabrik. Med udsigt til Jonas Havnegrill. Og hvorfor? Jo, fordi en flok gallupforskrækkede politikere fik den idé at sprede 4.000 københavnske arbejdspladser vilkårligt rundt i udkantsdanmark. Ja! Gennem årene har min kone og jeg fået mange gode venner her i København. Og nogle af dem sagde, naturen er så smuk derovre. Tag det som et frisk pust. De venner har vi ikke mere. Det første, der slår en i Jylland, er ensomheden. De der enorme øde strækninger ude vestpå. Vi opdagede det allerede på motorvejen. Nå, ja. Helt øde er de fire spor måske ikke. Der kan godt ligge en hare og sove. Det var mørkt, da vi langt om længe nåede frem til vores nye hjem, men vi fik hjælp af en række kraftige lys i forhaven. Nej, sagde min kone. Tror du, det er Werner Panton havelamper? Det var en flok havenisser. Med lys i næserne. Næste dag dukkede vores nabo så op og fremstødte følgende. At truer kuren hår, bette knaldtår over kærm. Babbe har, sagde jeg frygtsomt. Truer du konen med en lille knaldtur i kanen? Det var så ikke lige det, han havde sagt. Så nu kommunikerer vi med en slags gæt og grimasser. Med hensyn til det kulturelle er vi også kommet på udebane. Min kone er tidligere cellist i et kammerorkester, så hun satte en seddel op i brusen, hvor hun søgte musikalske venner. Nu spiller hun banjo i Tørfisk. Og vi, der elskede en slendretur i Tivoli, vi vader nu op og ned af Harboøre og Tange, hvor hovedattraktionen er tyske nøgenbadere, der sætter drager op. Her efter 6 måneder er det faktisk kun vores lille dværgsnavs og perle, der ligesom er blevet et med naturen. Den blev et af en ulv i onsdag. Ja. Nå, ja, jeg kan ikke trække den længere. Jeg skal hjem til Lemvig. Men vi fik da ministeren Troels Lund Poulsen, hedder han forresten, til at kvittere for modtagelsen af vores klage. Uheldigvis kom han også til at underskrive dette skøde. Så nu ejer han en nedlagt hønsefarm i Struer.
passer perfekt til udflytning af ham og hans ministerium. En flok hovedløse høns, der skider på alt og alle. Velkommen til Jylland, traktor-tråd.